Hej. I den her video vil jeg gerne vise dig, hvordan du bruger Skab Trafik-knappen. Og det handler om at skabe noget trafik ind til vores hold. Så når man går ind og kigger hen på forsiden, så klikker man på den her store fine orange knap, der hedder Skab Trafik. Og så får man 3 forskellige valgmuligheder. Den ene det er at lave noget betalt annoncering, det vil sige, det er noget, man kan gå ind og tilkøbe, og så sørger vi for at sætte noget annoncering op for jer ud til jeres respektive målgrupper. Det næste herover det handler om, at man går ud og deler sine hold ud på sociale medier, og der er der et smart lille værktøj til at gøre det. Og på samme måde er det også et smart lille værktøj til at gå ud og dele lidt og bruge sit member-get-member-system, det vil sige at gå ud og dele det ud til eksisterende medlemmer, så de kan sprede det ud til deres venner og familie. Vi starter lige med den her del et hold på sociale medier. Og herinde der har man muligheden for enten at dele hele klubbens profil, det vil sige alle ens hold, eller man kan også vælge at dele et specifikt hold. Og nu går jeg lige ned i den her, det hedder et specifikt hold, hvilket jeg typisk anbefaler at gøre primært, fordi at jo mere specifikt vi kan kommunikere til vores målgruppe, jo bedre er det. Og derfor så går vi nu ud og tager et eksempel her og siger, okay, vi har et hold her, der hedder Judo for alle 18 plus år. Og den vil vi gerne have nogle flere til at komme på. Så der går vi ind og trykker vælg. Og herinde, så går vi ind og ser, at der er en masse forskellige tekstvariationer. Og dem kan vi bladre lidt imellem og sige, okay, vi synes, at den her tekst, den er rigtig, rigtig fin. Det vil vi gerne vælge, og det er den, vi gerne vil dele ud på sociale medier. Her har vi allerede trukket logo ind, der er billede ind, der er link, der er tidspunkt og adresse osv. Så det hele det står egentlig derinde. For typisk det, der går galt, når man skal ud og dele noget på sociale medier, det er, at man ikke får lavet en god tekst, som knytter sig til linket. Og uden en god tekst, så kommer det ingen vegne ude på sociale medier. Så nu klikker vi lige derind og trykker vælg, og så går vi over og trykker åbn Facebook. Og nu går vi så over på Facebook. Og herinde der går vi så ind og bruger et eller andet til lokalmedier, så det kan være, det sker på Vesterbro. Og det skal selvfølgelig være noget, som passer til jeres lokale hold. Så lad os nu sige, at det her det er et hold, der ligger på Vesterbro. Jamen så går jeg egentlig bare herind, og så trykker indsæt, Ctrl V, eller du bruger din paste herinde, hvis du højreklikker. Og det betyder, at nu så har vi allerede sat teksten ind, sat linket ind osv. Og det eneste, jeg skal gøre, det er bare at trykke slå op. Og så er der allerede informationer omkring holdet. Der er link derover til, og så trykker du bare slå op, og så venter du på, at der kommer nogle tilmeldinger. Så simpelt er det. Og bare lige for at understrege, at det her det er altså en af de metoder, hvor at, man selvfølgelig skal passe på med ikke at bombardere lokalbefolkningen med alle de her beskeder. Men typisk så bliver det faktisk taget rigtig, rigtig godt imod. Fordi at når man laver sådan en postering her, eller sådan et opslag, så er det jo en invitation til at komme til en gratis prøvetræning, som oftest i en lokal forening. Og det er der altså rigtig mange, der tager rigtig godt imod. Så hvis man bare lader være med at lave det samme opslag rigtig mange gange, der kan du sagtens lave nogle variationer, og derfor så er der også nogle forskellige tekstvariationer. Du kan gøre det med nogle forskellige hold, brug nogle forskellige grupper, for der er typisk, der ligger flere af de her forskellige grupper ude i jeres lokalområde. Så gør lige, jeg sætter en tjeneste, søg lidt på nogle af de forskellige grupper, og lav nogle opslag i nogle af de forskellige. Det her det er altså næsten en garanti for, at I får nye medlemmer, hvis I bare laver nogle få opslag af den vej. Og det tager altså kun et lille øjeblik. Nu går vi lige tilbage herind til siden herinde, for at se, jamen, hvad er det ellers, vi kan gøre i Skab Trafik-versionen herinde. Der var muligheden for at gå ind og dele et specifikt hold. På samme måde, så kan vi også gøre det, hvis vi gerne vil dele hele klubbens profil. Og det vil sige, herinde, der har du så hele klubbens profil, hvor alle jeres hold, de ligger. Der har du også en masse forskellige tekstvariationer. Og så har man herinde, du kan dele et hold til medlemmer. Det tager egentlig udgangspunkt i den samme metode. Men det vi gerne vil her, i stedet for at gå ud og dele det på sociale medier, jamen, så kan vi tage det her samme hold og gå ind og sige, jamen, okay, vi vil gerne have det her hold. Og så står der en guide til, hvad det er, du egentlig skal gøre. Det vil sige, at du går ind og egentlig i jeres medlemssystem, og så sender du en mail. I det her tilfælde, så er det jo til et hold til voksne. Så sender du en mail til de eksisterende medlemmer på det her hold, og spørger, om de ikke vil hjælpe med at skaffe nogle flere medlemmer på det her hold. Fordi rigtig mange, jamen, de vil egentlig gerne hjælpe, men de skal igen også bare have en invitation. De skal lige have en invitation. Og hvis det er sådan, at man får muligheden for bare at sende et link videre,
så gør I det rigtig, rigtig nemt for jeres eksisterende medlemmer at hjælpe med at rekruttere nogle nye. Så det du gør, det er egentlig bare at gå ind og sige, du vælger en tekst her, som du synes er god, så trykker du kopier, og så går du bare over i dit medlemssystem, og så sender den her mail. Du har selvfølgelig mulighed for at redigere den mailen her, inden du sender den, så du kan tilpasse den til, hvordan du vil gøre det. Men der er et specifikt link, som de har mulighed for at dele, og det gør det altså bare rigtig nemt for modtageren at sige, aha, klubben kunne godt tænke sig, at der kommer nogle flere medlemmer på det her hold, som jeg går på i forvejen. Jamen, hvis jeg nu sender en besked til mine venner, jamen, så er der en stor sandsynlighed for, at der også er nogen af dem, der har lyst til at komme med derned. Så det er igen en meget nem måde at gå ud og skaffe nogle nye medlemmer på. Jeg håber, det giver mening. Brug nu den skab trafik-knappen. Det er super effektivt, hvis I bare går ind og får lavet en lille smule derinde en gang imellem.